Rasmussen går foran, så foran for øjeblikket. Så var der en, der ville hjælpe den til sport. Nu Christian Sankt til højre. Til helt 13, der skal vi i det uge 18, der skal vi bruge nummer 43, nummer 45, nummer 50, nummer 67, nummer 69 og nummer 70. Og det er jo helt 13, det er uge 18. Crosskart 125 til helt 14, lige nu godt kunne gøre klar. Der er noget med over her. Det er lidt for mig. Så er der en mere. Nå. Ja, det er nok. Der er Karten. Ja, det mener jeg. En mere. Ja. Jeg tror, jeg kender ham ikke. Der mangler vi nummer 43, nummer 45, nummer 67. I må godt komme frem til start. Ja, ja, den var godt. Jeg kan godt se, det er sådan, du skal gøre. Ja, ja. Jeg gør mit bedste. Jeg gør mit bedste. Næste gang det bliver hårdt for os. Hvem har lavet kæder ved for det, man siger? Hvorfor kan I lave det? Det går sådan her. Så får du meget. Så kan du